Her den anden dag talte jeg med en af mine studerende på coachuddannelsen om det her med at have en dagsorden på sine klienters vegne og gerne vil have, at de kommer i mål. Og det er også nogle gange kan gælde os selv. Jeg kender det også personligt. Det her med, at jeg gerne vil udvikle og fremad og opnå noget og manifestere noget. Og noget af det, jeg har lært allermest af, er at værdsætte det som en gave og takke for den drivkraft, som er til stede, og samtidig også huske at give halvdelen af den tilbage. Og det lærte jeg faktisk på en efteruddannelse, jeg tager, hvor min lærer fortalte mig den her gamle zen-historie, hvor en zen-munk for mange, mange hundrede år siden, at hver gang han var gået fra sit hjem og ned til templet over en bro, så havde der været sådan en, du ved, hvor man kunne tage vand op og drikke. Og hver gang han gik over den, så havde han fyldt det her, den her form for kop med en hank, han kunne drikke af, og havde drukket. Men inden han drak, så havde han hældt halvdelen tilbage. Og hans studerende havde taget det som en dyb læring omkring det her med, at måske er der ikke noget, der haster så meget. Måske er der ikke noget, som skal tage sådan en beslutning om lige nu. Måske skal du ikke fikse dit medmenneskes problem i dette øjeblik, eller dit eget, eller din børns, eller din relationers. Og for mit eget vedkommende har jeg faktisk brugt meget tid på det sidste år, på at skabe en praksis omkring den her sense of urgency, den her trang til, at tingene skal ske nu, og vendede mig selv til at sige, jeg skal lige sove på det, jeg vender lige tilbage, det vil jeg lige tænke over. Send mig noget mere info, så kan jeg tage en beslutning. Og så også for mit eget vedkommende, med min egen udvikling, med min egen velvære og sundhed og job og relation til dem, jeg elsker, at ligesom have fokus på, at de fleste ting haster ikke. Og nogle gange, når vi bare siger, okay, giv halvdelen af hastværket tilbage til, hvor det kom fra, så kommer der en helt anden tilstedeværelse og ro det øjeblik, hvor du er lige nu, hvor der jo nok er allermest brug for dine ressourcer og dit overskud og din klarhed. Så, ingenting haster mere end at være her nu.